Din selvudvikling handler ikke om teknikker. Det er selvfølgelig en vigtig del af det, og der er mange måder, man kan gøre tingene på. Og det er jo en af essenserne, hvordan du rent faktisk implementerer det, du så har lært. Men den vigtigste ingrediens, det er altså mødet mellem de mennesker, der er på den vej, du nu går. En hver, du møder på din vej, kan du rent faktisk bruge aktivt som en mulighed for, at du kan lære noget. Du kan rent faktisk bruge et hvert møde til lige at se, okay, nu trigger det her menneske mig, eller jeg bliver lille mig, eller jeg bliver irriteret, eller hvad det nu måtte være. Og når det sker i det splitsekund, så tager du den følelse op, så godt du overhovedet kan, lige tænke, okay, der sker noget i mig. Stop op i det, læg mærke til det. Bare det, du rent faktisk ser, der sker noget af det her, og det kan jeg vist genkende. Det er noget med det her med, at jeg nogle gange bliver sådan lidt irriteret, når ting ikke helt fungerer, som jeg gerne vil have det. Det er jo egentlig det, jeg godt kunne tænke mig at blive lidt bedre til ikke at gøre. Stop op og læg mærke til, at det sker. I hvert møde. Den tillid, du viser dig selv i det møde, uanset hvad den anden måtte gøre eller ej, det er jo rent faktisk det, der skal til. At du viser dig selv den smule plads til også faktisk at være lidt med dine egne følelser og fornemmelser. Vær lidt sammen med dem. Det kan godt være svært nogle gange, det kan gøre ondt, men det er egentlig det, det handler om. At afsløre de ting, der ligger i dit sind, som du endnu ikke har taget fat i. Så jeg kan anbefale dig måske også at overveje, hvornår du begrænser dig selv, eller når du møder modstand på et eller andet, i stedet for at være den modstand, som jo for dig kan være helt reelt. Men hvis nu du har en meget høj retfærdighedssans, måske, nu handler det her ikke om dig, men måske fordi du engang har oplevet nogen, de ikke lige gjorde det, du havde håbet, og så fik du ikke det samme som din bror og søster, eller hvad er nu, du har ikke fået den kærlighed, du faktisk har brug for at blive stimuleret på. Også selvom dine forældre elskede dig, eller hvad det kan være. Men den måde, du unikt for dig havde brug for at blive stimuleret på, det blev du bare ikke. Det kunne de omkring dig måske ikke. Så hvis du har en følelse af at være ekskluderet fra et fællesskab, eller mangle noget, så sidder det som en erindring. Når du sidder og møder andre mennesker, så vil du netop have modstand på, hvis de gør noget, der kan være lidt off. Og det kan jeg godt forstå. Men det er jo det, vi alle sammen registrerer, når egoet får lov at tage fat. Så folk, der lokker, eller egentlig gør noget, hvor de egentlig ikke har hold bag det, de siger. Men det skal du se igennem. Så lad være med, hvis du kan, og hænge dig i de ting, der rent faktisk er galt med dig, med ting omkring dig, med verden, eller hvad det er. Så det gør mega svært. Men når du er derude, så er du altså i dine mønstre. Og det her, det er jo først interessant, det jeg siger, hvis du begynder at synes, det kunne være interessant at rent faktisk arbejde med det. Men det er egentlig det, der skal til. Så godt du kan, når nu du går ud efter den her video i din hverdag, så have tillid til de mennesker, du møder. Have tillid til dig selv. Åbn op for at kigge på, hvad er det egentlig, det er, det handler om. Og hvis det er for svært, så find en, du kan snakke med, så måske lige kan hjælpe dig med at spare omkring det. Om ikke andet, så fortjener du dig at være hos dig, så du netop kan være i verden og kæmpe for retfærdighed, eller hvad det nu måtte være. Bare hvor du har fat i den adfærd, og det ikke er adfærden, der har fat i dig, for det dræner, og det giver ikke livsglæde. Kan du nu have det godt? Vi ses. Hej.